Vi er ude ved en kunde her i Vestbjerg, som har rekvireret Pestex Skadedyrskontrol. De har et museproblem i deres nyopførte køkken. Som man ser her, så er bygningen ikke særlig gammel, men har lige nogle par fatale mangler, som vi har fundet. Under en gennemgang i bygningen fra A til Z har vi gennemgået de her ventilationskanaler, som er meget vigtige, for at man har ren ventilation i sokkel og huset ikke får fugtskader. Som man ser her, så er der en lille åbning her. Den er ikke mere end 1 cm til 1,5 cm åben, men frit tilgængelig for små gnaver og andre udefrakommende insekter, gnavere. Her er det meget vigtigt, at man får lukket det her af, således at fremtidige skadedyr kan holdes ud. Her kan man få de her ventilations små afdækninger, og der vil jeg stoppe ind her i hullet. Bum. Så kan der stadigvæk være ventilation, plus der er afdækning for fremtidige gnavere. Skal vi gennemgå din bygning fra A til Z, så ring til Pestex Skadedyrskontrol på 71 10 20 14, 71 10 20 14.